jeg kan godt lide ideen om at forklare ting med frugt og grønt, så nu er vi dykket lidt længere ned i flygtningedebatten. I Danmark bor der 5,5 millioner mennesker. Det svarer til så mange kartofler. Vi skal måske gå med noget andet end kartofler. Det svarer til så mange æbler. Der er 28. Men i Danmark bor der 400.000 mennesker med anden etnisk baggrund end dansk. Det svarer til... Det kan jeg ikke i hovedet. Det svarer til 2 pærer. Problemet er, at de fleste danskere har lært i matematik i folkeskolen, at man ikke kan blande æbler og pærer. Fuck dig, pæresvin! Problemet er, at nogle af æblerne er blevet rådne, og de rådne æbler, de sidder i Folketinget. Men nu sker der noget, fordi hernede i Pæreland, der er pærerne i krig med ISIS, som er den her lort. Og man kan ikke have en lort i sit køleskab. Så derfor så har de rådne æbler sendt F-16 fly ned for at ramme lorten. Men så sker der tit det, at man rammer hele køleskabet, så nu er der lort og pærer ud over det hele. Så pærerne, de flygter naturligvis til Danmark, men de rådne æbler, de vil pisse på pærerne. Når man pisser på pærerne i stedet for at hjælpe dem, så drukner de på vej til Europa. Sidste år var der omkring 10.000 pærer, der fik asyl i Danmark. I forhold til, hvor mange æbler, der bor i landet, så svarer det til den her stilk. Det mener de rådne æbler ikke, at vi har råd til, selvom de rådne æbler lige har smidt 6,7 milliarder væk, fordi rådne æbler ikke har en skid styr på økonomi. Fuck, det er indviklet, det her. Udover det, så er problemet også, at de rådne æbler har fået bildt de gode æbler ind, at der er tale om mange flere pærer, end det i virkeligheden handler om. Det er også mange pærer. For at opsummere, der ligger en masse pærer og drukner herover, fordi de gode æbler herover lytter alt for meget til de rådne æbler herover. Og der er også en masse pærer, der tror, at alle æbler i Danmark er rådne, fordi når du tager en kurv med rådne æbler i toppen, så smider du dem alle sammen ud. I virkeligheden, så er det de rådne æbler, der er problemet, så måske vi bare skulle tage lortæblerne og smide dem ud, og så blande æbler og pærer og lave en rigtig lækker smoothie. Skål.